Jamen, jeg hedder Jacob Fuglsang, jeg er uddannelsesredaktør på Politikken, og jeg har haft fornøjelsen af at være ordstyrer på tre debatter på Aarhus Universitets skib her på Folkemødet på Bornholm. Første debat handlede om brobygning, hvordan kommer man godt videre fra skole over i gymnasiet eller erhvervsuddannelse og videre på universitetet. Konklusionen på den var vel, for at sige det helt kort, at vejledningen skulle være andet og mere end ord. Man skulle også gøre noget og få bedre kontakt med erhvervsliv og uddannelsesinstitutioner imellem. Debat nummer to handlede om matematik, og der var et ord, der gik igen. Det var begejstring. Det handlede om at begejstre eleverne både for den mere konkrete, praktiske del af, hvad matematik kan bruges til, men også over det mere abstrakte, begejstring for selve faget, det sjove i at løse matematiske opgaver. Og den tredje handlede om universiteternes fremtid. Hvad er vigtigt? Hvad skal man lægge vægt på? Og her var konklusionen klart, at det, der bliver brug for, er digitale kompetencer, og der bliver brug for skarpt samarbejde imellem erhverv og videregående uddannelser. Og selvfølgelig stadigvæk med henblik på, at der også er en vigtig opgave i at uddanne de bedste forskere, der kan stille de rigtige spørgsmål i vores samfund. Så det har samlet en fornøjelse at være ordstyrer for tre debatter, og der er absolut grund til at rose Aarhus Universitet for rigtig god forberedelse, rigtig gode, sjove elementer, for eksempel en minuts taletid til folk, og også gimmicks i form af, at man skulle lave afstemning om de vigtigste udfordringer på universiteterne osv. Så det har været en fornøjelse, og jeg håber, at for deltagerne har de fået noget med hjem i forhold til at overveje, hvad det er, der er vigtigt i den danske uddannelsesdebat.